Og action. God dag igen. Og velkommen til Morko TV. Jeg satte ikke klatret ud sikkert, men det er også. Og jeg er indtalt sovet, okay. Ja, klokken 11:30. Nej, det er ved at være 11:20. Og jeg har ligget og kigget på min Twitter. Ja, det var mange videoer i går. Mandag den 13. august. Men det var også fordi Morko TV havde 4 års fødselsdag. Og jeg vil prøve at lave nogle videoer og være sådan lavet i løbet af den dag. I går. Ja, jeg kan selvfølgelig ikke lægge 6-7-8 videoer ud dagligt. Fra mit hverdag, der sker jo ikke rigtig noget. Men selvom der ikke rigtig sker noget, så sker der jo noget alligevel. Altså, jeg tænkte mig at gå en tur om lidt. Det regner ikke udenfor. Det er fint vejr til at gå lang tur i, men jeg har ikke gået rigtig lange ture, og sådan rigtig lange ture har jeg gået rigtig mange måneder. Ja, helt så jeg skal gå starter sådan, det er også fint nok, jeg bare går 5-6 km. Der er ikke nogen, der siger, at jeg skal begynde at vade 8 km eller sådan noget. Så altså, det kommer fra at gå næsten ingenting til at gå 5 km hver anden dag, det er jo en stor ting. Så ja, men jeg har gået rigtig mange ture i rigtig mange år. Jeg har min mountainbike med altid. Hvorfor? Ja, fordi min mountainbike har jeg med, fordi normalt cykler jeg mountainbike. Normalt har jeg jo cyklet og cykeltrænet, der har jeg gjort rigtig mange år. Jeg cyklede ja, næsten 25 km cyklede. Ja, da jeg boede i Lundtoft, så cyklede jeg næsten helt ind til København, til Svanemøllen. Ja, Svanemøllen station er jo København. Jeg cyklede fra Lundtoft ind til Svanemøllen station over Hellerup, og så hele vejen op Strandvejen fra Svanemøllen station op til Klampenborg Torbæk. Og så ind i Dyrehaven fra Torbæk, og så over Lundtofte. Ja, det hedder Lundtoftesletten, der hvor Invitatieslottet ligger. Der hvor Invitatieslottet ligger, og der er en golfbane, og jeg tror det hedder Københavns Golfklub, der har. Men der ligger Invitatieslottet, der er sådan en lang vej ned, og når man kommer ned den vej, så er man faktisk i Lundtofte. Man kan komme bagom der, der har jeg cyklet 1000 gange, eller rigtig mange gange, over 500 gange. Ja. Så jeg er vant til at cykle mountainbike, det er det jeg sådan set gør. Jeg cykler faktisk mountainbike, det kan man nok ikke se, jeg er så tyk. Man skulle tro, at jeg aldrig har siddet på en cykel der, men det har jeg faktisk. Men der er jo sket det for 7-8 år siden, jeg var fuld. Min gamle lejlighed i Lundtoft. Jeg faldt over nogle flyttekasser, så havde jeg revet min højre arm, jeg revet led. Så jeg var lidt bekymret for, hvad der sker, hvis jeg styrte på min cykel ved høj fart. Så det er slut med at ligge og køre rådent på mountainbike op og ned ad kantsten. Og ligge og køre rådent og rigtig hurtigt. Jeg gør det selv lidt en gang imellem, da jeg lige tror med mig. Jeg kan ikke gøre det mere, fordi mine arme er faktisk revet led, og jeg kan ikke tage fra. Hvis jeg styrter, jeg kan ikke tage fra jorden samme måde, som jeg kunne før i tiden. Og for øvrigt, så glemmer jeg så også, når jeg cykler nu. Jeg har altså cykelhjelm. Jeg har altid cyklet med cykelhandsker, men jeg har ikke min cykel med, når jeg går tur. Jeg har ikke min cykelhandsker på, når jeg går. Så det kunne jeg selvfølgelig godt gøre. Det ligger jo her ude mange år, ja. Lige hvor min cykelhandsker er jo ligget her mange år. Har jeg jo altid cykel. Selvfølgelig skal jeg have cykelhandsker på, når man cykler. Det ligger jo her. Det er mine vinterhandsker, men den kan vi godt lige gemme væk. Men nu er det faktisk snart vinter igen her. Ja, jeg mistede mine vintercykelhandsker. Det blev stjålet nede i Netto eller Topter. Jeg har kun én handske her, det var ikke meget. Det her var nogle billige, jeg købte i Netto der. Ja, jeg har nogle cykelhandsker her, som jeg altid skal på.
Det er en god ting at have cykelhandsker på, fordi hvis du vælter, så får du ikke flænset hele din hånd op. Når man falder, så har man noget at tage frem med. Ja, men jeg ved ikke lige, hvor min cykelhjelm er henne. Det var også lidt mærkeligt, hvor er min cykelhjelm. Det er lidt mærkeligt. Hvor har jeg lagt min cykelhjelm henne? Den ligger ikke heroppe. Ja, det er lidt underligt. Jeg ved ikke lige, hvor den er. Det er jo flere år siden, jeg har brugt den. Så den skulle måske være herinde et eller andet sted her. Ja, mystisk. Der har vi den her. Her har vi min cykelhjelm, som jeg har kørt mange tusind kilometer med. Langt 10.000-20.000 kilometer med. Ja, det er jo mærkeligt at have den på, men mit hoved er også blevet større. Mit hoved er større, fordi jeg har taget på i vægten. Jeg er også blevet tyk. Ja. Men det er så min cykelhjelm. Åh, det er klart, jeg går altså ikke tur sådan her. Men man skal selvfølgelig have en cykelhjelm på, når man kører mountainbike også. Når man går ud og cykler en lang tur. 25 km for det første. Det, hvis man falder og slår hovedet ned, så redder det faktisk ikke, for man kan få ja, store, hvad hedder sådan noget, hjernerystelse. Så man kan jo også blive lam. Hvis man slår hovedet så hårdt, der, så bliver man lam på en eller anden måde. Der. Så cykelhjelm skal man altid have på. Men den har jeg jo ikke på. Når jeg bare skal gå en tur. Så. Ja, men jeg kunne jo godt begynde at cykeltræne lidt. Det var det, sådan set, det jeg godt kan lide at gøre. Det er faktisk sådan, jeg ser ud normalt. Ser sådan ud. Ja, så selvfølgelig 30 kilo lettere. 30-40 kilo, der passer mit hår fint. Det kan man jo ikke se, jeg er skaldet. Ja. Men det er faktisk sådan, jeg ser ud normalt. Ja, men jeg kan jo ikke gå i byen sådan her. Og gå på restaurant. I mit shorts. Og min cykel. Ja, det er faktisk fint vejr. Og jeg tror faktisk, jeg bare vil gå en tur. Men det er, nu kommer lum og varme. Det er ikke noget at gøre noget ved det, men der er en masse skyer. Ja. Jeg har fundet min cykel ind. Jeg tror simpelthen, jeg vil ligge, og der skal jeg selvfølgelig have med. Cykelhjelm ligger selvfølgelig sådan her, med handsker med i, sådan ved at ligge normalt. Men det kan vi da også bare gøre nu. Vi kan også bare lægge den her. Det gør vi da. Ja. Men jeg skal købe nogle vintercykelhandsker. Det koster bare 300-400-500 kroner. De var rigtig gode, men dem fik jeg desværre stjålet. Det er anden gang, jeg har fået stjålet. Faktisk også i Netto. Jeg fik stjålet en Netto i Brede. For mange år siden, 6-8 år siden. Og jeg har fik anden gang her, for i vinters fik jeg stjålet mine andre vintercykelhandsker. Enten har jeg glemt dem ude på min mountainbike, jeg har puttet dem op på sadlen, mens jeg lå cyklen. Eller jeg er ret sikker på, at jeg havde dem med ind i min butik, og jeg lagde den i en kur. Men muligvis jeg har glemt dem over på min sadel, og det er altså nok til folk, der handler Netto, de går forbi. De tager altså bare handskerne. Ja, det siger jo lidt om, hvad for nogle type mennesker, der handler i Netto. Og det er klart, havde jeg tabt min, havde jeg lagt mine cykelhandsker foran en hjemmebutik, jamen så havde de jo nok ikke blevet stjålet. Så, ja. Men ved du hvad, god uge til jer. Ja, jeg fik en kartoffelmad lidt over halv 1 i nat. Så jeg lavede en kartoffelmadsvideo. Jeg har lige en kartoffelmad tilbage. Det smagte faktisk godt. Men jeg tror bare, jeg har været afsted og kom ud. God tur.
og I må have en god dag og god uge. Og kort.